Man når slet ikke at tænke klart. Det eneste, du når, det er faktisk at stille om de spørgsmål der. Flyve ned i båden, hakker om nogen på hovedet. Kommer næste mand, hakker om nogen på hovedet, smutter fra båden af. Det er, hvad der sker, sådan hurtigt sammensat. De ville også have været med ned i båden, jo, men de var jo nogle... Det er ham der er på den båd der. Det er ham der er på den båd der. Efter en måned bliver drengene kaldt til afhøring hos politiet, og et år senere sidder de i retten tiltalt for vold. Knap et år efter i retten finder vi ud af, at det er den forkerte. Det er ham der er på den båd der.